begav sig en dag ud til floden Cecisus, som tog hende til fange i sine bugter og tog hende med vold i elskov. Efterfølgende blev Liriope gravid og fødte det skønneste barn, som fik navnet Narcissus, men hun frygtede for hans fremtid. Hun besøger derfor Tiresias og spørger, bliver Narcissus' liv langt, når han oldingealder? Hvis han ej kender sig selv, lød svaret fra Tiresias. Narcissus nåede 16-årsalderen, og hans skønhed var blot vokset. Mange forelskede sig i ham og hans skønhed. Blev alle afvist, for Narcissus' hjerte var hårdt og hårdmodigt. Echo var en ung pige, som også forelskede sig i Narcissus. Men en forhekselse gjorde det umuligt for hende at erklære sin kærlighed. Hey, hun havde en dag mødt Juno i skoven. Juno var på jagt efter nymferne, men grundet Echos snak blev Juno distraheret, og nymferne løb væk. Mein bror skal du ikke mere få ud af den tunge, du narmer sådan med, og kort bliver alt, hvad du siger herefter, sagde Juno, og Echo svarede blot med et herefter. En dag så hun Narcissus gå om derude i skoven, og hvor hun ønskede, at hun kunne bruge alle de ømmeste ord. At hun kunne blot vente på noget, som hun kunne sende sit ord tilbage som svar på. Nogen her, råbte Narcissus, og Echo svarede, her. Kom så, sagde han, men svaret er blot det samme. Kom og begiv dig hen til mig nu, sagde han. Giv dig nu hen til mig, lød svaret, og Echo så nu sin chance for at erklære sin kærlighed. Som hun kom frem fra sit skjul, forsøgte hun at lægge armene rundt om hans nakke og tog ham i favnen. Men Narcissus' hjerte var koldt, og han flygtede, mens han råbte, for så tag de arme væk og bliv mig fra livet, for hellere lider jeg døden, end jeg er din. Jeg er din, lød svaret fra Echo. Echo gemte sig i skoven. Som alle de andre var hun blevet afvist af Narcissus. Blandt de forsmåede var der en, som så til himlen og ønskede, lad ham dog elske som mig, og lige så håbløst. Træt efter at jagte i skoven, blev Narcissus tørstig. Han fandt en kilde med vandet så klar som sølvspejl, og som han drak, fik han øje på en skønhed i vandet. Han forsøgte at kysse det, at gribe det, men det lykkedes ikke. Narcissus var som fortryllet af spejlbilledet, og kunne ikke tænke på føde eller hvile. Men snart blev... Har du, skov, været vidne til sådan en ulykkelig elskov? Mangt et elskende par har du skjult i din skærmende skygge? Kan du i alle de tider og år, du har vokset, erindre nogen, der syngede hen som jeg af kærlighedskvaler? Han bad personen i vandet om at komme op, men det skete ikke. Men pludselig går sandheden op for ham. Han er jo mig selv. Jeg er min egen flamme, og den der fortæres af flammen. Gid min elskede ikke var hos mig. Et grueligt ønske. I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do. Som tiden gik, var hans hvide tændt, og dens rosenbladsrødme forsvundet.
Hårde var hans skønhed og sundhed og kraft og alt hvad der gjorde ham dejlig. Og selv i det dødes land, hvor til han kom som en skygge, spejlede han sig i Styx. As I walked on by, she could see from my face that I was fucking high, and I don't think that I'll see her again, but we shared a moment that will last till the end. You're beautiful, you're beautiful. Alle sørgede over hans død. Hans kusiner, najaderne, dryaderne og også endda Ekko besvarede gråden. Livet var nu borte, men i stedet fandt man en blomst med hvide kronblade og en gullig kalk i dens midte. 'Cause I'll never be with you. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. There must be an angel with a smile on her face when she thought up that I should be with you. But it's time to face the truth. I will never be with